Det bliver et kraftcenter i Region Midtjylland. Vi er et internationalt klimacenter, som arbejder sammen på global vis. Danmarks nye internationale klimacenter, Klimatorium i Lemvig, bliver hovedkvarter for forskning og udvikling inden for klima, vand og miljø, grøn energi, samt en bæredygtig fremtid i form af cirkulær økonomi. Overordnet set, så siger vi, at klima er der, hvor vi skal ud og gøre noget med udfordringerne. Men under det, jamen, så har vi vand, vi har miljø, vi har cirkulær økonomi og vi har grøn energi. Så projekterne, dem går vi ind og lægger det sted, hvor kan man sige, vi har nogle konkrete udfordringer. En af centrets hovedopgaver er at finde løsninger på truslen fra de globale klimaændringer, der blandt andet betyder højere gennemsnitstemperaturer og havvandsstigninger. Løsninger, der samtidig kan være med til at dæmpe befolkningens frygt for det voldsomme vejr. Vi tror på, at hvis man gemmer frygten lidt, man gør noget ved tingene, så har mennesket en evne til at overleve. Det gør man blandt andet igennem samarbejde. Hvis vi bliver bremset af, at det er for negativt, så kan vi også blive så handlingslammede, at vi ikke får gjort noget ved det i tide. Klimaudfordringerne, dem står vi overfor, og dem er vi nødt til at forholde os til. De er alvorlige. Vi redder ikke hele verden, og vi stopper ikke klimaforandringerne ved, at vi holder op med at flyve, eller vi slagter køerne, fordi så de ikke laver prutter. Vi redder verden ved at simpelthen bruge vores viden og vores teknologiske udvikling. Det er den, der skal give mulighed for, at de næste generationer de også har en god klode at bo på. Ideen om et klimatorium blev født på et møde i Region Midtjylland tilbage i 2015. Projektet er siden blevet en del af Coast-to-Coast-samarbejdet i regionen, støttet af EU og den danske stat. Et vigtigt omdrejningspunkt for centret bliver samarbejdet mellem det offentlige, borgerne, private virksomheder samt forskere og uddannelsesinstitutioner. Her bruges værktøjet Quadruple Helix. Tager man det offentlige som typisk en vandforsyning, en kommune er, sidder man med en problemstilling. Jamen ved at man så får universiteterne til at hjælpe os, så løfter man det videnniveau, man var på før, til et nyt sted. Vi kommer ikke videre uden at få hjælp fra erhvervslivet til at omsætte det, så vi får løsningerne ud i praktik. I sidste ende, jamen, så er det jo civilbefolkningen, der kommer til at nyde godt af det. Ved at der er så mange som muligt, der får værdi ud af at være med på projekterne, jamen, så er der også en større motivation for at finde løsningerne på de udfordringer, vi sidder med. Hvis vi selv en og alene sad og sagde, her har vi en udfordring, vi vil gøre noget ved det, så står man ofte ret alene. Samarbejdet mellem blandt andet forskerne og det private erhvervsliv har kastet de første projekter af sig i Klimatorium. Forskere fra Aalborg Universitet ser på, om den hullede asfalt i den specielle klimavej, der er lavet ved centret i Lemvig, kan bruges til at rense forurenet vejvand. Det, jeg gerne vil måle på, det er jo mikroplastik og gummi og tungmetaller. I de her, fra det vejvand, der siver igennem belægningen her. Det er Klimatorium. Det er der, tingene udvikles, og det er der, hvor også fra det private erhvervsliv, hvor man tidligere har sagt, det her, det er vores, og det er der ikke nogen, der skal kigge på, og vi risikerer, at der er nogen, der stjæler det. Her tør man at gå ind og sige, vi har de her idéer, og det offentlige stiller så sin viden til rådighed i form af vores universiteter og uddannelsesinstitutioner og siger, hvordan er det, vi laver det her i fællesskab. Vi kan måle på det hele. Vi kan få både vandet før det når belægningen og så måle på, når det har været igennem hele belægningen.
Når idéerne er udviklet, og de er grydeklare til at blive sat i søen, så er det erhvervslivet, der igen tager over. Det er der, man producerer, det er der, man udfører opgaverne. Men det offentlige har været med i det undervejs, og selvfølgelig skal det offentlige også være med ude og sige, hvordan er det, vi udvikler det her videre igen. Klimatoriums samarbejde rækker også ud over landets grænser. I New Zealand bliver der bygget en kopi af Danmarks internationale klimacenter. Tanken er, at de to lande skal udveksle idéer og inspirere hinanden, når det gælder løsninger på fremtidens klimaudfordringer. New Zealand ligner meget Danmark. Det er et forholdsvis lille land også, men sådan set meget lige den danske, og står med nogle klimaudfordringer, som på mange måder også lige de danske udfordringer. Der er mange ekstreme storme. De får også nogle cykloner og så videre, der kommer ind over der, som gør rigtig meget med oversvømmelser. Det er New Zealand også et land, der ligger lavt, så hvis vandstanden står højt, og der kommer en storm, jamen så har det givet ekstreme oversvømmelser. Vi har fra Danmarks side været på besøg hos dem og opfattet, at jamen, der var en masse klimaudfordringer der, som var for lidt i danske, og der var interesse for Klimatorium-projektet. Havde en New Zealands delegation i Danmark, hvor vi så havde borgmesteren fra en af byerne, Nielsen på Sydøen, var med, og så havde vi en af Maori-investeringsfolkene der med, som ejer en masse jord. De var med i Danmark, og da de så Klimatorium, var de sikre på, at det var deres løsning. Samarbejdsprojekter og forskning, så vil Klimatorium også vise sig frem med udstillinger og et eksperimentarium, hvor publikum ser og føler, hvordan fremtidens klimaforandringer kommer til at påvirke os alle. Selvom mange af målene for det nye Klimatorium er indfriet, så ligger visionerne for fremtiden også klar. Kigger vi 5-10 år ud i fremtiden, så er Klimatorium i Lemvig blevet til et nationalt center, der er kendt også internationalt, og hvor man simpelthen har fokus på, og hvor man siger, det er der, vi skal hen, når vi skal have løst de udfordringer, der har med klima at gøre. Når vi kigger ud i fremtiden, jamen, så vil man se Klimatorium som det sted, hvor tingene sker. Men man vil også have et mere naturligt forhold til, hvad er klimaudfordringerne.